Det her er en vild god snack med bønnefrier. Det er mega nemt at lave, så det vil jeg vise dig nu. Mm. Bare lige op med vores bønner. En skål. Så tager vi lidt olie. Og et nips salt. Det var det. Hvor nemt kan det være? Så skal det bare røres rundt. Sådan der. Så det er bare de her fantastiske frostbønner. Lidt olie og lidt salt. Ud på en bageplade. Og spreder det rigtig godt ud, så det ikke ligger for meget oven på hinanden. Det skal jo helst kun ligge i sådan et lag. Sådan der. Det tror jeg er meget fint. Bum. Så skal de bare i ovnen halv time, 40 minutter. Og bage ved en 200 grader. Og så er de sprøde, og så er der snacks. Bønnefritter. Det er simpelt.